I denne video vil jeg vise, hvordan man henter og installerer Avira Professional. Først hentes installationsprogrammet fra Aviras hjemmeside. Start din browser og indtast Aviras hjemmesideadresse www.avira.com. Klik på Support, derefter på Download. På denne side kan man hente alle Aviras produkter. Vælg Avira Professional. Klik på Avira Antivir Professional version 10. Klik på Kør i pop-up-vinduet. Hvis din browser skygger for installationsprogrammet, så skub browservinduet til side. Nu starter installationen. Vælg Næste. Vælg Sprog og klik Næste. Installationsprogrammet henter nu den nyeste version af Avira Professional til din computer. Det kan tage lidt tid. Vi benytter ventetiden til at finde licensfilen frem. Den sender forhandleren typisk via e-mail. I denne demonstration vil vi hente filen fra vores Gmail-konto. Jeg logger ind på Gmail. Og her ligger en mail med licensfilen vedhæftet. Den downloader jeg til skrivebordet, så er den let at finde. Nu er Avira klar til at installere. Hvis din computer bruger Windows Defender, kommer der en lille advarsel, som anbefaler at deaktivere Windows Defender. Det gør vi så. Gå i Windows Start-knappen og skriv Defender i søgefeltet. Vælg Windows Defender fra resultatlisten. Inde i Windows Defender-vinduet klikkes på Funktioner og derefter på Indstillinger. Vælg Fuldtidsbeskyttelse og fjern det øverste flueben. Vælg Administrator og fjern det øverste flueben. Gem ændringerne. Nu hvor Windows Defender er deaktiveret, kan vi fortsætte installationen. Accepter licensen og vælg Express installation. Nu skal Avira Professional bruge vores licensfil. Sørg for, at der er kryds i Copy License File og klik på Browse. Vælg skrivebord og vælg licensfilen. Resten af installationen er automatisk, og du behøver ikke at foretage dig yderligere. Når installationen er færdig, laver Avira Professional en lille indledende scanning af dit system, for at være sikker på, at alt er i orden. Du kan se på den lille røde paraply, at dit system nu er beskyttet af Avira, verdens førende antivirusprodukt.